Velkommen til AWC Wakeboard Tutorial, hvor vi i dag vil lære dig, hvordan du kan lave din første vending. Når du skal lave din første vending, så se om du kan holde dig lige under kablet eller i modsatte side af den side, du vil til at vende i. Sørg for at skære alt, hvad du kan ud på din hæleside og fortsæt med at skære, for at du holder en spænding mellem dig selv og kablet. Så snart kablet begynder at trække tilbage, så sørg for at lægge vægt på tæerne og køre lige ind under kablet igen. En vending skal som sådan ikke være svær. Det burde bare være lige til, og kablet trækker dig ind igen. Tak fordi du så med i AWC Wakeboard Tutorial.